Vi er blevet kaldt hernede til en bygningsbrand, og det er vi, fordi at man har forsøgt i noget spons hernede, der hvor man skal til at støbe, og skære et hul i sponsen dernede, og det har bevirket med en gas- og ildskære, at man simpelthen har fået sat ind i noget flamingo, der ligger som isolationsmateriale derinde. Og det vi så har gjort nu, det er, at vi har forsøgt med vores eget udstyr at fylde noget vand og skum i selve hulrummet derinde. Men det har ikke rigtig været nok, så derfor har vi rekvireret en skæreslukker fra Falk i Haderslev, Brandredning Sønderjylland. Jeg går lige forbi dig. Og skæreslukkeren, den gør simpelthen det, at den skærer med så højt tryk, eller den skyder vand med så højt tryk med noget metalgranulat blandet i, så det skærer igennem spunsen derinde. Og når det kommer igennem spunsen, så kan vi fylde vand ind derinde, hvor det i virkeligheden brænder, altså inde bagved. Der kan vi ikke komme ind til ud. Ellers så skulle vi have været hen og skære større huller i spunsen dernede for at komme igennem. Så forhåbentlig, så når vi har skudt et par gange mere, så er den ved at være helt død inde bagved. Det er ikke fordi, det er sådan bullerbrænder derinde, men det er et eller andet, der ligger og ulmer derinde i hvert fald.